Hej, jeg hedder Stine. Vi er nu nået til trin 2 ud af 7, hvor vi har fokus på foreningens årsjul. Her på trin 2, der skal vi have gang i delopgaverne ud fra de hovedopgaver, som vi havde øh, har fundet på trin 1. Igen må I gerne gå sammen et par stykker, hive fat i en hovedopgave fra øh, tidligere og sæt jer så og tøm hovedet igen for alle de delopgaver I kan komme tanke om, som hører til den her hovedopgave. Det kunne ikke, for eksempel være generalforsamlingen. En delopgave til denne hovedopgave kunne være, der skal indkaldes til det. Der er noget mad og drikke, der skal styre på. Måske er der noget indhold, vi skal have fundet ud af, ud over det formelle. Der er et regnskab, der skal færdiggøres til. Og der er altså også noget konstituering efterfølgende. Det vil sige, at der er nogle opgaver, der ligger forud. Der er nogle opgaver under selve hovedopgaven. Og så kommer der nogle opgaver efterfølgende også. Når I har fået alt det ned, I nu kan komme tanke om, så må I meget gerne give jeres hovedopgave et nummer, og de, rest, de tilhørende delopgaver det samme nummer. Så er der styr på det. Når I alle har fået skrevet alle delopgaver ned, så gå sammen igen, sæt øh, hovedopgave med tilhørende delopgaver op på en væg, træd skridtet tilbage, og øh, se på det. Er der det med, der skal være? Skal vi have suppleret med noget? Eller er der måske igen her også noget, der skal fjernes? Når I har, synes, I har overblikket og fået alle de delopgaver med, som skal være der, så skal vi videre til trin 3, hvor vi skal arbejde med at få sat det her ind i årsjulet.